Sporløs har besluttet at give jagten på Jan Henrik et sidste forsøg. Vi bevæger os nu ud i en af journalistikkens fineste kunstarter. Voxpoppen. Har I set Jan Henrik? Nej. Det har vi ikke. Undskyld, må jeg lige spørge jer om noget? Hvad er det? Jeg skal bare høre, har I set Jan Henrik? Nej, vi har ikke set Jan Henrik. Iron Henrik. No. No? Yeah. Nowhere? No, I don't want to be seen in camera. I har ikke set en fyr ved navn Jan Henrik, vel? Ikke herinde? Må jeg spørge dig om noget? Have you seen a little guy called Iron Henrik? No, I didn't see. No, you haven't seen him? No. No, he's just that small. No. No. I spent in Denmark 2 months only. Oh, okay, only 2 months. Ja, så kan det godt være svært at have fundet Jan Henrik. Har I set en lille fyr ved navn Jan Henrik? Har du set Jan Henrik? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Han er sådan en lille grøn fyr på den her størrelse. Jamen jeg tror, han sidder lige derovre med en rigtig bums, tror jeg. Altså lige nede rundt om hjørnet dernede? Det er lige, Okay. lige nede rundt om hjørnet, ja. Okay, tak skal I have, venner. Det var så lidt. Ja, hej. Vi er på vej ned mod det tip, vi lige fik. Det bliver spændende at se, om der er bid. Til sydenlandet, så skulle Jan Henrik befinde sig hernede med en bums. Den er sgu god nok, 53 sager. Så røg den sidste finger. Du skylder mig en bajer. Hvis du endelig skal spille det hele, så tager jeg den sgu da i stedet for. Okay, hvis bjerget ikke kan komme til Mohammed, eller hvad man siger, så må det være omvendt jo. Jens? Hvad er det, der foregår? Hvad laver du? Vi har lige spillet noget Maja, og så... Jens, han har været eftersøgt i et år. Hvad er klokken? Den er sgu da for mange, mand. Jens, vi har haft hele sporløsholdet på ham i et år. Vi har eftersøgt ham overalt. Det vidste jeg ikke. Vi har bare siddet sådan lidt og hygget os. Hvad fanden har I lavet? Har du siddet og drukket ham fuld? Ej. Jeg har hjulpet ham lidt. Du kan jo se, han skal jo altid have sin dumme fugl og sin blog på journalisten med, ikke? Altså, så må jeg jo hjælpe ham lidt. Så skal han lige få en lille hjælpende hånd. Jens, for helvede. Jens, det går jo ikke, det der. Ja, det smager godt. Han skal jo være med til en prisuddeling på lørdag. På lørdag? Ej, det kan vi ikke. Der skal vi på Simons. Det går simpelthen ikke, det der. At vi har jo brug for ham. Der var sgu ikke nogen, der havde brug for ham sidste år. Der fik han da lov til at komme hjem og bo hos mig, ikke også, Henrik? Da der ikke var andre, der ville have dig, så tog jeg dig. Jens, så... Jeg ved godt, du ikke fik lov at være værdig i år. Men vi har altså brug for Henrik på lørdag. Du vil ikke gnide salt i såret. Jeg ved godt, jeg ikke fik lov til at være værdig. Så må man jo tage det med, men skal det gå ud over Henrik? Jamen, han vil jo bare gerne uddeles, Jens. Som om, der er alligevel ikke nogen, der er dygtige nok til at få ham med hjem og sove, vel? Jens, kan vi ikke godt lave en aftale, at I får lov at drikke ud nu, men så skal I fandme også komme på lørdag? På en betingelse. Så skal han altså også have et sted at bo. Lover jeg. Okay.